Savner du at kunne gå i det tøj, du har lyst til, og undgår at tage på stranden eller i svømmehallen, fordi du er hæmmet af løs og hængende maveskin, så er en maveskinnsoperation måske det rigtige for dig. Denne operation er til dig, som har haft et større vægttab, eller har været igennem graviditet, der resulterer i, at huden ikke har trukket sig sammen. Du oplever, at huden hænger, og der er måske også et øget fedtdepot, som er til gene kosmetisk, men også helt praktisk. En maveskinnsoperation er også til dig, som har en bulende eller udstående mave på grund af delte mavemuskler. Ved denne operation fjernes overskydende hud og fedt, og maven strammes op, både over og under navlen. Du vil få tildannet en ny navle, som mange også har et ønske om bliver lidt mindre. Det kan være nødvendigt at sy dine mavemuskler. Dette ses ofte på maver, der buler meget frem. Arret placeres strategisk lavt, så det kan skjules under trusser og badetøj. Kvinden, I ser på billedet, kom ind til os, da hun var ked af hængende hud efter flere graviditeter og et større vægttab. Den overskydende hud er fjernet, der er foretaget fedtsugning af hele maven, og mavemusklerne er syet sammen. Ofte laver vi den operation i kombination med andre indgreb, og kvinden valgte her også at få fedtsuget hofter, venusbjerget og samtidig få foretaget brystløft. Kvinden på dette billede er yngre og har mindre overhæng af hud. Hun har også et gammelt ar efter et kejsersnit, som vi valgte at fjerne ved samme lejlighed. Hun fik fedtsuget hele maven, strammet huden op og fik tildannet en mindre navle. Inden en maveskinnsoperation er det vigtigt, at du er vækststabil og har et BMI under 30. Har du været gravid for nylig, anbefaler vi, at der går minimum 12 måneder, inden du får foretaget operationen. Inden operationen kommer du til en forundersøgelse, hvor vi drøfter dine muligheder og informerer dig om alt det, du skal vide inden operationen. Book en forundersøgelse i dag og få en professionel vejledning i en tillidsfuld og tryg atmosfære.